Det er sådan en tekst, der er det fremført af Oswald Helmuth, men skrevet af en østriger, der hedder Gernot Böhner. Hvordan det står i relation til den danske kultur, og hvad vi snakker om, men ja, den er i hvert fald i kanonen for kultur for scenekunst. Nå, ja, nu har jeg skrevet til ham. Nu vil jeg se, hvad han siger til det. Højst ærede herr Bulgarin. De må undskylde, at jeg sådan trænger mig på, men da de jo så vidt som jeg kan forstå, er den øverste spids, ja altså jeg vis, jeg mener de er der endnu da. Derfor tager jeg nu chancen, imens at jeg har den. Mit navn er Nielsen på Åge Boulevarden. Jeg bor i nummer 14, til højre for porten, der har jeg min lille butik. De ved kaffe, kakao, sukker og mel, pæn butik uden at være noget større. Og så er jeg gift med min kone, der fylder en del. Hun er slank til at fylde de 40. Ja. Bag ved porten i gårdene, der har jeg mit lager. Fustager og kasser og krukker og sager. Men taget er læk, og gennem et hul, der regner det ned på mit gulv. Her Bulgarin, om de måske tænker nej. Det hul og den Nielsen, hvad rager det mig? Jeg beder dem læse videre, for så vil de se. Det angår dem nok alligevel måske. For som sagt, mine krukker og glas og fustager er fyldt med agurker og syltede asier. Men hver gang det regner, så ser jeg så tegner der så store pletter på loftet. Og så begynder det langsomt at dryppe, og så presser det på og går lige ned i delikatesserne. Og det er jo synd, og så bliver lagen jo tynd, og så er det svært at få asierne solgt. Derfor gik jeg til verden og lod ham forstå, at man tætner sine utætte tage. Som jeg sagde, når det først rigtig presser sig på, hvem kan holde vandet tilbage?